at du ikke kunne noget mikrobiologi, der startede. Nej, du har været virkelig meget igennem. Du har klaret mange ting. Dit projekt har været mange forskellige retninger, som du også skriver i foråret. Så jeg har gjort mit til at prøve at holde det, i hvert fald en eller anden form på jorden. Fordi du ikke er, du er ikke i Novo Nordisk endnu, hvor Henrik bare kan smide det rundt og lave alle mulige underlige ting. Når man indtræder som Ph.D., så har man også en forskeruddannelse, hvor du skal have et produkt til sidst. Og de produkter, som du har leveret, er jo fantastisk flot skrevet, og som Claus sagde, ja, det er mange nye ord. Du er jo rigtig god til engelsk. Det har altid været nemt, når du har skrevet noget og læst det. Men du er jo også overalt, og man skal virkelig prøve at holde styr på dig. Men det er kun godt, og derfor tror jeg også, det er godt for dig også at komme ud i industrien. Og håber, at de kan give dig mulighederne for at udfolde dig og følge alle de her idéer, du har, og nogle af dem siger ikke, så mange af dem bliver faktisk noget, du er i stand til at følge til dørs. Så jeg tror egentlig, hvis du kan bruge sammen med Henrik, så kan I gøre mange ting. Han er lidt lige så flyvsk og har mange idéer. Så I er ikke de der 8-5 folk, som der bare gør, hvad der bliver sagt. Men det tror jeg egentlig er rigtig godt. Derfor så er jeg også, jeg elsker de bøger. Ja, jeg er meget stolt af dig, vil jeg sige. Det er sådan lidt mere filosofisk bog, også fordi du taler om sundhed og alt sådan det her, om at være dødelig, men livsforlængelse og livskvalitet. Ja. Og hvad kan man gøre med, at man indsætter alt muligt i kroppen og sprøjter ting ind mod diabetes og alt sådan noget. Og jeg læste bare en anmeldelse af Svend Brinkmann fra i Politiken om den, og jeg tror også, at den er spændende. Måske også give lidt inspiration til, hvad du skal resten af livet. Det kan godt være, du ikke skal være hos nogle nordisk resten af livet, eller være hos nogle firma selv, eller måske surfe nogle år et andet sted eller andet. Der er også meget magi i det, og det er fantastisk. Og når du spreder en helt rum, og nogle gange så kan man så blive helt befældet. Jeg tror, Lene og Ida, nogle gange så kommer der en tornado ind. Men det er på en god måde. Så vi har været glade for at have dig, og håber også at kunne holde noget kontakt med dig og nogen. Jeg synes, vi skal alle sammen udråbe et 3-foldigt leve.